Den 11. september 2001 var der terrorangreb mod World Trade Center. Terrororganisationen Al-Qaida angreb tvillingetårnene med 2 fly i Lower Manhattan, New York. Dette fik store konsekvenser for hele verden, da det var det største terrorangreb i historien nogensinde. Den generelle sikkerhed er ikke bare i USA, men i hele verden blevet sat markant i fokus, og er øget kraftigt i årene efter hændelsen. Dette har ført til en udbygning af selve sikkerheden, og de har investeret rigtig meget i IT-sikkerhed. Blandt andet er der blevet tilføjet en kropsscanner. Den 20.9.2001 oprettede Bush en terrororganisation ved navn Department of Homeland Security, som skulle bekæmpe terror i USA. Loven giver blandt andet myndighederne lov til at foretage aflytning og overvågning af personer mistænkt for at planlægge terrorhandlinger i USA. Flyangrebene på World Trade Centerne i september 2001 har Danmark og det internationale samfund haft øget fokus på bekæmpelse af terrorisme. Den økonomiske effekt er steget drastisk. En stigning fra $259 millioner i 2001 til $1,6 billioner brugt i 2005 har gjort, at dette er et tydeligt billede på, hvor stor affektionsværdien er. Sikkerheden er derfor øget markant. Man kan derfor stille spørgsmål til, om USA's frihed er blevet nedsat, og derfor om demokratiet er i fare.